Da jeg først hørte begrebet de digitalt indfødte, der tænkte jeg på, hvad kan man sige, den nuværende generation, voksne, unge, det man kalder generation Z. Men i virkeligheden så daterer det sig tilbage til starten af 80'erne, slutningen af 70'erne, hvor den tidlige digitale revolution begyndte at finde sted i form af computer og læringsmetoder, læringsmetoder fandt sted. Og så er det så blevet brugt senere hen, møntet på min generation, generationen, der voksede op i 90'erne, generation Y, tror jeg man kalder dem, eller millennials, at vi er ligesom de digitalt indfødte. Men ifølge et uddrag fra en artikel i gymnasieskolen tilbage fra 2009, som siger, at man er ikke digitalt indfødt som de unge, er ikke engang digitalt indvandrer. Det kræver en intens indsats, som der ikke har været tid til. Man er digitalt novise, altså man er kun lige på tærsen til at være måske digital borger. Og det giver jo meget god mening, fordi som der også i et andet uddrag siger, et andet fra gymnasieskolen fra 2014, der er en lærer, gymnasielærer, der ligesom reflekterer og siger, at det kan godt være, at vi kalder dem digitalt indfødte. Det er de måske også med hensyn til Facebook og spil, men de er langt fra digitalt indfødte i forhold til studiekompetencer og at bruge de digitale løsninger fagligt. Og det kan jeg i hvert fald huske, at det var meget rigtigt for mig, at det først var fra cirka 9. klasse, der begyndte vi at bruge computer, men kun til at skrive afleveringer og sådan ting. Inden da havde vi måske haft få EDB-ordninger, hvor vi var nede og sidde med nogle gamle computer, og så gik vi måske på YouTube, og så skrev vi et Word-dokument. Vi kom aldrig videre i den udvikling. Men det er vel ligesom set her de sidste par år, at der har været større fokus på. Og det synes jeg er meget godt. Også i Sarah Alford Zetlands-artiklen om, at man skal fokusere på ikke at kalde det digital dannelse og dannelse, men bare dannelse. Og man skal slå det sammen. Man skal få det hele til at passe sammen, fordi vi skal lære at begå os begge steder. Fordi det er en integreret del af vores samfund. Det bliver mere integreret i fremtiden. Og det er godt for børnene. Det er godt for os at kunne følge med og omstille os og være en del af det her. Og eventuelt blive digitalt indfødte.